Hej YouTube, det er min første video jeg vil lave, men jeg kommer til at lave en hel masse videoer, har jeg tænkt mig, om min server, Minecraft server her, som der er Gamezone.dk, Faction server, PvP server og sådan noget, så... Og der kommer en masse info om den, alt hvad serveren, hvor den er købt til, hvad er det for en, og alt det der, men det er i hvert fald Faction server og sådan noget. Så... ingen whitelist, bare gå i gang med at bygge. Jeg optager klokken, hvad er det nu, 3 om natten, onsdag morgen. Der er ingen på serveren lige nu, men det kommer der altid efter skole og sådan noget. Man kommer hjem, så er der rigtig mange på serveren og sådan noget. Serveren er 24/7, op altid og sådan noget, men der skal nok komme en masse videoer om serveren og sådan noget. Og så har vi en masse konkurrencer og sådan noget, og man kan donate til serveren, man kan købe titan og sådan noget, starte for priser og sådan noget, det kommer herinde. Det I får spawn at se. Der er godt nok et spawn nu, men det her det er ellers det nye spawn der kommer en masse info og sådan noget. Og der er mange der spurgte hvorfor serveren hvorfor den ikke har nogen shop. Jo, det har den. Skriv SL, så kommer sådan noget her frem, så kan du så sige stone, så kan du se hvad det koster, hvad man kan sælge det for. Så hvis du vil købe det, så skriver du skråstreg buy stone fail stone, og så antal. Så jeg vil købe en. Bang, så køber jeg en. Så kan jeg lige sælge den igen. Sælge stone 1. Så man sådan i stedet for, så skal du alt muligt sted hen og sådan noget. Men og så der kommer også en masse info om serveren, hvad den er sat op, hvad vi bruger plugins og ellers så gå ind på Minecraft listen og kig. Der er vi ikke, jeg tror vi ligger nummer 97, men det er fordi serveren den lige har været nede og sådan noget, så den ikke kommer op igen. Men jeg håber I vil subscribe på mig og se mine videoer, men det var det. Og så nede i beskrivelsen kommer noget IP og så en hjemmesideværk og sådan noget. Så men jeg håber også I vil se min homies, Nikovic, som der kommer ned. Jeg har ikke lige helt fået tilføjet ham endnu, men det skal jeg nok lige gøre. Han er en af mine bedste venner i Minecraft og sådan noget, så det var bare det. Farvel.